du også se på cowboyrækkerne dengang, begrebet med den sorte og den hvide hat. Der har jeg ikke været gammel. Jeg kunne ikke forstå, hvad de sagde. Jeg kunne ikke læse underteksterne, så jeg har formentlig været 7, 8, 9 år. Der så vi en cowboyfilm, som jeg den dag i dag ikke ved, hvad var for en. Men jeg holdt med ham med den sorte hat. Det skulle jeg så ikke have gjort. Han døde jo nok. Han døde. Han fik pludselig et tredje øje midt i panden og faldt ned fra et tag. Så var han væk. Og ham, den der slæske, slikkede type i den helt rene hvide hat og uniform, han vandt. Kære seer, velkommen til Filmtossen. Nærmere bestemt del 2 om den legendariske filmanmelder journalist på Aalborg Stiftstidende i de gode gamle 70'er og 80'er. 90'er og 0'er var han der sgu også, Lars Borberg. Kulturredaktionen har altid haft en særlig rolle, i hvert fald hos os, som sådan et lidt mystisk skræmmende sted set udefra. Jeg tror, det er noget med, at de tror, at vi ved på kulturredaktionen, hvad kunst er, og hvornår noget er kunst og ikke er. Så vi har nøglen til nogle dybe hemmeligheder. Det har vi naturligvis ikke. Nu får han så selskab af tidligere kolleger. Det var en film, som Lars gerne selv ville have set og anmeldt. Det tror jeg. Det tror jeg helt sikkert. Filmtossen laver jo research. Det er ikke en skrækfilm. Det er vi jo topkendte for. Det er en skrækkelig, kedsommelig film. Ja, nå, det synes jeg egentlig er meget godt skrevet. Så. Under snakken med Lars, der gik rigtig meget på gys. Ikke fordi det er hans ekspertise eller ønske overhovedet, men nu er det jo mig, der laver udsendelsen, så det kom det jo meget til at handle om. Men så fortæller han jo om en tur i Scala Bio. Han skulle anmelde en film, hvor en dame bliver sådan trukket af nogle zombier ind i en træsplint af en eller anden art, og øjet bliver gennemboret, altså perforeret totalt. Så kan det nok være, at jeg lige slog lytteklapperne gevaldigt frem, fordi det er jo sådan en titel her, han begyndte at tale om, uden at vide en disse om, hvad det her det er for noget. Zombie 2. Voodoo-rædslernes grønne ø. En megatitel inden for horrorgenren. Fuldstændig. De kommer ikke meget større. Den tager vi lidt senere. Og springer vupti til den her slagterbanden. Altså, jeg kan overhovedet ikke huske den film. The Hills Have Eyes. Og jeg kan heller ikke huske anmeldelsen, og hvordan pokker det gik til, at det lige var mig, der så den. The Hills Have Eyes. A Night of Terror. Det var en film, som Lars gerne selv ville have set og anmeldt. Det tror jeg. Det var meget mere hans boldgade. Slagterbanden premieredes på en mandag, og søndagen forinden, jamen, der var der lige en lille notits om, hvad kommer der i biffen i morgen i de aalborgensiske biografer. Overskriften lyder makaber skrækfilm og spaghetti western. Palais står for mandagens eneste filmpremiere i Aalborg. En bloddrøbende gyser, der vandt førsteprisen på sidste års skrækfilmfestival. Ifølge udlejningsselskabet spares der ikke på de makabre detaljer i The Hills Have Eyes. Og Klint-filmen, det var Bio 5, der havde en premiere på en nævefuld dollars. Something different saw them first. Man må også sige, at det er en kæmpe titel. Selvfølgelig ikke helt på højde med Fultis Zombie 2, klar nok, men det er virkelig en velrenommeret, meget elsket, højt skattet film, som jo også er kommet i et utal af udgivelser, nu på Blu-ray UHD selvfølgelig. Trine var så i palægaterne en elendig anmeldelse. Fuldstændig slagtede slagterbanden. Is he involved? Det er dårlig smag. Det var slet ikke min genre overhovedet. Man får jo selvfølgelig en pressemeddelelse, okay, hvor der står noget om filmen, og man får nogle billeder og så videre og så videre. Det var jo fysisk form dengang. Et brev, som eventuelt biografdirektøren selv kommer og afleverer på redaktionen. Det kunne sagtens forekomme. Så læste man jo, hvad der stod. Sat sig ned i biografen med åben sind og tog imod, hvad der kom. Hvad pokker skal jeg nu lige mene om det? Og så gik man jo så tilbage til sin plads og mente noget om det. Det er svært at forstå, hvad instruktøren og manuskriptforfatteren Wes Craven egentlig har lavet slagterbanden for. Den er dårlig smag i ordets egentligste forstand. Mor er der nok af bestialske og ægle mor. Der er en række groteske optrin, og rigtig uhyggeligt bliver det ikke engang. Bare undrende over, at nogen har kunnet udtænke denne slags historie. Skuespilspræstationerne, hvis man kan kalde dem det, består mest i at se afskyelige ud for bjergbandens vedkommende, og i skrig og skrål for vores heldes. Lassies arvetager i filmen hedder Beast, en tapper chefer med dræberinstinkt, som er noget smartere end de menneskelige uhyrer. Man kan ikke påstå, at filmen svælger i de ulækre detaljer, selvom de også er der, men dens grundlag er absurd og uden forbindelse til virkeligheden.
Derfor er det ingen gyser, bare en skrækfilm. Slagterpanten er selv for gyserfans en barsk mundfuld. En film med bid i. Kiwi, you wait till you get to be a man. Jeg vil umiddelbart tænke, at det vil aldrig være en film, jeg vil se på eget initiativ. Meningsløs blodsudgydelse og udpenslet vold og den slags ting, at jeg har aldrig rigtig sagt mig noget. Nu fortæller du mig, at det er en kultfilm, så jeg tænker, den har ikke taget skade af min anmeldelse. Helt sikkert ikke, men dengang. Og jeg tænker også, at med den præsentation, den ligesom har på det der, du har med, ja, med hvad det er for en film, så tænker jeg, at dens publikum er der, uanset hvad jeg skriver. Helt sikkert. Så kan det godt være, at der så er nogle kærester, der siger, nej, den kan du gå ind og se selv, jeg tager ikke med. Jeg går ind og siger Love Story eller noget andet. Tag du den med gutterne? Ja. Men sådan noget der, det var altså okay at se og anmelde sådan noget på. Jamen altså, der er jo nogen, der har syntes, at den skulle anmeldes, ikke? Ja. Også, og så har jeg så sagt, okay, soldat, så gør jeg det. Ja. Og så har jeg mappen med BIF-pressematerialet, som Trine faktisk sad og gloede på dengang. Den kæmpe store presse. Tågen ruller hen over verden. Og overalt griber den folk i struben, og de rammes af frygt som aldrig før. Pas på, turen kommer snart til dig. 100 years ago, between midnight and one, something unknown came out of the fog. Og så har hun fået sådan noget materiale her fra AS Panorama Film. Til redaktionen, står der. Det må så være på Stiftstidende Kultur, filmanmelderredaktionen. Udtrykket godt håndværkt brugt om film er efterhånden blevet devalueret, fordi det ofte er blevet brugt om film, der i det mindste nogenlunde hang sammen. Men John Carpenter, han giver det her udtryk, dens glans tilbage. Og det ville være en skuffelse, hvis manden, der lavede Maskernes Nat, ikke kom med endnu en gyser. Something evil came out of the fog. Og modsat Slagterbanden, ja, så elsker hun faktisk den her spøgelses horrorfilm. Som anmelder, der sidder du med en film, du faktisk anmeldte i tilbage i 80. Spøgelser søger hævn, lyder overskriften. Ja, det er altså mærkeligt, ikke også? Men, ja. men det er jo så, fordi den var uhyggelig på den, hvad skal man sige, for mig rigtige måde. Det er afskyvækkende, ægelt og komplet skørt. Sådan at jeg faktisk synes, det var uhyggeligt. Hestehalen går i opløsning, efterhånden som den bores længere og længere ned i ryglænet, mens man prøver at undslippe. Men selv med lukkede øjne er der ingen tvivl om, hvad der foregår i Antonio Bay. Det er rigtigt. Og ikke bare pjat, havde jeg nær sagt. Effekter for effekternes skyld. Men sørme, det får os til at gyse om kap med dem på lærredet. Og vi må endda betale for det, mens skuespillerne får løn. Altså, jeg tror jo ikke på genfærd eller noget som helst, men den måde, den var lavet på, gjorde, at den faktisk var uhyggelig. Ja. Skriver du faktisk også i anmeldelsen. Ja. Du er sådan lidt træt af at blive manipuleret med, ja, at du reagerer. Det skriver du til, ja, sidst. Ja, ja, fordi, ja, du er sådan en pige med resonemang og alt, ja, noget. Ja. Men du bliver alligevel påvirket af, ja, det her, ja, biografen. Det synes jeg. Så er det jo, det er fordi, at jeg så synes, jeg, så er det jo godt lavet. Når instruktøren og skuespillerne selvfølgelig også kan få mig over på deres side i sådan en film, så er det fordi, det er dygtigt lavet. Det viser sig, at instruktøren har fyret godt op under biografsæderne. Det virker simpelthen. Verdens bedste gyser, hele kor af gisp, rejser sig på salen. John Carpenter's The Fog. Og filmen er selvfølgelig med gode gamle Janet Leigh fra Hitchcock's Psycho, og i den her film optræder så også hendes datter, Jamie Lee Curtis, hende der stadigvæk render rundt og bliver jaget af Michael Myers i Halloween-filmerne. Jo. Og klar nok, Tågen, det er sgu en fed spøgelsesfilm. Jeg så den sammen med Johansen for, ja, halv års tid siden på en fin Blu-ray på hans kæmpe lærred, 115 tommer. Det var sgu en herlig oplevelse. Vi var fuldstændig oppe at køre begge to. Den holder sgu. Bag til den her helt store zombiefilm, ikke? Og Lars Borbergs anmeldelse. Og hvad lyder overskriften på? Man skulle tro, det var en anmeldelse af Stephen King og George A. Romero's Creepshow-filmatisering. Fætter mad, ikke? Og i stiften, der hedder filmen bare Voodoo. De kappes som at fremstille de grusomste oplevelser til os, filmselskaberne. Voodoo, eller Zombie, som den egentlig hedder, giver et ganske godt bud på rollen som den hidtil værste. Ikke uhyggeligste, men ulækreste. Mad for fætter mad, ikke? Ja, Lars, han er sgu helt over i tegneserieuniverset her. Jeg blev sendt ind og se en, jeg har glemt, hvad den hedder.
Men det var også sådan, det var tidligt, det var mens før nævnte Rolf Storseth var kulturredaktør, der sagde han, Broberg, det kunne være interessant, hvis de ville gå ind og se den film, og så komme med deres ægte mening om den. Jeg husker den centrale scene, det var en kvinde selvfølgelig, der havde barrikaderet sig i et hus, mens zombierne stormede. Men hvad filmen hed, kan jeg simpelthen ikke huske, men det var Skala, tror jeg. Der er virkelig kælet for den slimede detalje i denne film, der handler om døde, der står op ad graven for at drikke de levendes blod. På anmelderen virkede filmen pinlig og komisk. Spillet er ligesom historien stift og skitseagtigt fuldt af klichéer. Det eneste formål er hurtigst muligt at nå videre til næste ægelhed. Det ødelægger selvfølgelig et hvert tilløb til spænding og virkelig uhygge. Af en eller anden grund er der et hul i døren, hvor der stikker nogle splinter ud. fortæl. Ja, og så vil hun lige kigge ud af det der hul, og jeg kan ikke huske, hvordan det går til, men pludselig bliver hun trukket ind i splinterne, så man ser, lige husker jeg, man ser i super totalt kæmpe udgave en stor træsplint blive boret igennem hendes iris og regnbuevinder og det hele. Det var en meget, meget ubehagelig billede. Voodoo. Tjek lige den der. Der kan vi ikke meget for. Nej, den er sgu godt nok flot. Redslerne. Ja, det var på en ø, det er rigtigt. Ja. Der er også en nagen dame, det er godt. Ja, det skal der være. Det hører jeg til. Ja. Det er lige så dejligt sårbare. Ja, du må godt lige holde den lidt op, så får jeg lige billedet af dig sammen med, fordi det er jo virkelig en klassisk titel, den der. Ja. Det, du har simpelthen anmeldt en af de allerstørste zombie-titler i verden nogensinde. Helt uafvidende. Og du kan huske det med øjesplindsen der. Det var meget, det kunne man godt mærke selv lidt. Ja. Nej, det var sjovt, du havde den voodoo der. Jeg tror, det er sådan nogle gyser, rædselsfreaks, elsker, og som jeg ikke kan. Jeg ved det jo godt, når lyset falder ind af det der hul i døren. Der sker noget med den splint lige straks. Og det gør der. Og der jeg tror, at gyserfreaken elsker at vide, at nu sker det lige straks, og så glæder sig til, at det sker. Hvor jeg mere siger, åh nej. Gå væk fra døren, lad være. Ja, og så tog de her film jo, især zombiefilm, de tog det jo skridt videre, fordi alt skulle udpensles. Ja. Det var ikke bare lynhurtigt klip. Niks. Det tog et halvt minut i hvert fald at komme igennem det øje. Ja, for indtil da, der havde vi jo bare selv skulle forestille os det i virkeligheden. Ja, dog. Altså, masser af film spiller jo på, at vores fantasi arbejder videre. Mm. Så de behøver slet ikke at vise det. Ja, det var der ikke tale om her. Ja, der var intet overladt. Men Fætter Madig-anmeldelsen er en fin, hurtig lille reaktion på, hvad fuldtidsfilm den indeholder, hvis man ikke lige er til den der zombie-genre. Fordi den her film, det er virkelig noget af creme de la creme inden for genren, og Lucio Fulci, instruktøren, italiener, jamen, han er jo død verdensberømt. Jeg ved ikke, om Dario Argento han er mere berømt, det tør jeg ikke udtale mig om. Så er der jo også sådan lige et cover her fra en Blu-ray, amerikansk Blu-ray, med danske undertekster og coveret i 3D. Det er noget, folk de går op i, og der bliver lavet fantastiske udgivelser, snakket løs på alle fronter, akademikere, intellektuelle, den får hele armen. Det film, der går over i filmhistorien, stensikkert. To tell everyone that you're the one who's crazy. Og selvfølgelig udgivet af Gunnar Opel i Thisted. Ham der. Opel-filmen. Ja, Thisted. Ja, selvfølgelig. Kan du huske ham? Ja, det kan du sgu. Har du mødt ham? Ja, ja. Jeg er født i Grimstrup, i Esbjerg. Han er kult i dag. Ja, men det var han jo allerede dengang. Han var jo en fantastisk person med en fantastisk energi. Han og Henning Elimar var ret gode. Jeg ved, om de var privatvenner, men de var i hvert fald, så talte de samme sprog på mange måder. Hvad vil du uddannet sige? Det er inden for film. Film! Så var gøjl, sagde han så. Gunnar Opel var, men han kom jo for langt på en eller anden måde. Han kom galt afsted med sine sidste store aftaler om at producere film i Moskva, så vidt jeg husker. Jeg ved ikke så meget om ham. Jeg har bare truffet ham og interviewet ham et par gange. Den slags kort interviews, man laver med branchefolk, når man mest interesserer sig for outputtet. Jeg tog til Rom. Ja, jeg har nok været i Rom. For 50 gange, vil jeg tro, at se på film. Men han var altid god for nogle gode svar, hurtige sådan nogle slaglinjer til ikke bare om filmen, men også om alting, om hvad han havde gang i. Det var alt sammen før computer. Det gjorde journalistikken meget bedre i den forstand, at vi altid skulle tale med folk.
Så man var nødt til at ringe til dem for at få et svar. Man kunne ikke bare sende en mail eller en sms eller noget. Man kunne ikke gå ind og finde dokumentation på et øjeblik. Så det var at ringe til manden og få ham selv til at sige det. Og det bliver tingene altså som regel meget mere blodrige af og farve. Og særligt hvis det er en Gunnar Ubi-type, der er i den anden ende. De boede ude i Thisted og stod simpelthen som et af de allermest dynamiske navne i filmverdenen i Danmark. Både med import og distribution og produktion, det var ganske imponerende. Har du også mødt Gunnar Obel? Jeg har truffet ham, men kun sådan, hvad skal man sige, receptionsagtigt. Ja, okay. I Enimars regi, tror jeg faktisk. Ja. Måske har han bare været der for at præsentere nogle film eller sådan noget. Han kørte Jaguar, selvfølgelig. Jeg satte for eksempel 1 million i den første Jydekompaniet. Der var jeg med i den første. Det var jo lige før han købte Forana. Ja. Men tankerne var der med ombygning og alt muligt. Ja. Så tror jeg, det gik i sig selv. En lystbåd driver rundt i New Yorks havn. Ombord finder man liget af en kvinde. Rutinejob for politiet, indtil den første zombie dukker op. Hvad fanden? Og det er egentlig først nu, jeg lægger mærke til det. Filmen er strengt forbudt for alle under 16 år. Okay, det var jeg faktisk ikke klar over. Nu vil jeg lige få dine ører til at falde lidt af. Ja. Kæben er gået i bordet, ikke? Jeps. Vi er tilbage i cirka 4-65 stykker, så det har ikke noget med dig at gøre. Nej, det kan det er i stifttiden. Ja. Og det er 3. juledag, 27. i 12. Store filmdag. Ja. Jeg kan lige så godt starte med at sige, at det er en skrab gyser. Det er overskriften. Ja, stifttiden er skrab gyser. Når jeg så siger det første ord her, så fatter du ikke en bræk. Pas på kæben nu. Ja. Agent 007 jages. Skrab gyser, Lars. Ja, det er imponerende. Stifttiden er topanmelder. Det er imponerende. Ja. Pierre. Pierre, det er mig bekendt af det vores travmedarbejder, hestesportsmedarbejder. Som hed Peter Bæk. Så jeg er Tatiana Romanova. Careful. Guns upset me. Jo, simpelthen. Det er en trapgyser. 007 klarer en uhyggelig giftmorderske fra Spektra. Det var det uhyggelige. Jamen, så har vi sagt det på nordjysk. Men en trapgyser. Det kan være, det ikke er en så filmvandt anmelder, vi har på banen her. Jeg synes, det er sgu god lige. Du kender jo selvfølgelig Ole Tagdal Poulsen. Ja, ja. Han skulle have været i palæ der i 465 og se syd for Tana River. Ja. Der er udsolgt. Folk står i kø ude på boulevarden. Det er også med Poul Reichert. Ja, ja. Og så er han nødt til at... Hvad gør jeg? Så vandrer han i snæs ud og sjarf hen i Europa Bio. Og de har premiere på den eneste James Bond-film, der aldrig i historie. Ja. Mærkelig historie. Kollega, ham der hedder Lars Vang. Ja. Han anmeldte nemlig Kannibalmassakren. Okay, hvad? City Bio. Ja, hvad synes han om det så? Han synes, der var tam og dårlig og elendig. Ja, han kunne ikke hisse op over det. Nej, okay. Du har anmeldt nogle kæmpe store titler. Ja, det... Du vidste ikke dengang, hvor store de titler blev. Nej. Så du slagtede dem. Mm. Fordi du synes, det var lortefilm. Ja. People living in the Stone Age and practicing cannibalism. And this jungle, which its inhabitants refer to as the Green Inferno... Der er nogen, der ligesom mig synes, den er forfærdelig. Og så er den jo så samtidig også blevet kult inden for den her genre. Som Borberg også siger, I lavede selv jeres overskrifter. Ja. Så du synes simpelthen, at den skulle hedde tomatketchup. Yes. Vang med W. Ja, Vang er smagt. Er i City, og hans overskriften, tomatketchup. Ja. Den slagtede du simpelthen, ja. Lars. Kan du mindes eller andet, eller... Men jeg kan da bare lige tage sådan en pressemeddelelse herop. Den er klippet i, fordi det er sgu den, som stifttiden er brugt dengang. Pressemeddelelsen, Lars Vang, han sad og gloede på, da han skulle anmelde den her film. Er du egentlig lige så meget ude på selv at underholde dig selv, som at oplyse aalborgenserne, der læser avisen Tomatketchup? Hvad siger de om den film? Den fanger forhåbentlig nogen. Den er meget subjektiv.
Jeg vil sige, når jeg nu har genlæst den anmeldelse, så vil jeg sige, at det er en meget ungdommelig anmelder, der svinger krabasken. Men jeg vil dog sige, at jeg tror, jeg vil mene det samme i dag, ja, som jeg mente dengang. Jeg vil nok, jeg synes faktisk, det var rædselsfuldt. Og nu har jeg det jo svært med den der slags splatterfilm, fordi jeg har også svært ved, ligesom at sige, hvad er egentlig formålet med det, ikke? Altså det er fint, for min skyld må folk se nøjagtigt, hvad de vil. Jeg kan selv godt lide James Bond, jeg har set mange krigsfilm, og kan godt lide krimi og sådan noget. Men den der, altså, rædselsgenre, den har det bare, jeg bryder mig simpelthen ikke om det, det må jeg sige. Og det skinner jo så også igennem der. Hvorfor er det overdrevet af det århundredes filmchok, tror du, du tænkte den gang? Jeg tror måske også, det har været for at skubbe den lidt fra mig i virkeligheden. Ja. Altså, det er jo svært at huske, for det var 40 år siden og sådan noget. Ikke? Men jeg tror, det har været på den måde, ligesom at når man har fået det første chok i den film, så begynder man at se på den lidt på en anden måde, og så ligesom sige, altså nu er der for meget effekt, nu er der for lidt film og for meget, hvad skal man sige, udenomsværker. Ja. Overskriften er sikkert også lægge lidt afstand til den, ikke? Ja. Og den er jo helt givet udtryk for, at det der, det bryder mig ikke om. Dengang var det også lidt prestige, ligesom at, skal vi sige, hugge til og have skarpe meninger og sådan noget. Ja, det havde også. Det var der nok også. Det hører sig til. Filmens ophavsmand er Ruggiero Deodato. Han har hidtil været ukendt i filmsammenhæng. Lad ham blive ved med at være det. Ja. Er det egentlig interessant at bringe i avisen, eller hvad? Man må tro, at der har været en titel og et billede, som man har haft det at forholde sig til også. Men navnet siger mig faktisk ikke noget. Kannibalmassakren. Ja, det lyder heller ikke som noget, der har fået en tor. Men det er jo en måde at ringeagte filmen, den specifikke film på. Ja. Og det kan man jo gøre på mange måder. Lars Vang har så tænkt, at det var hans måde. Og jeg synes, den er sådan set... Jeg kan sagtens stå inden for den. Jeg synes, den er udmærket. Ja. Jeg synes måske også, at der er nogle film og filmtyper, hvor man ikke er forpligtet til at komme ud med den helt store argumentation eller analyse. Man bare kan sige, at den her film, lad være med at se den, det er noget ravelse. Jeg kan huske, at jeg engang har anmeldt en film på ganske få linjer under overskriften Filmen er dum, jeg tror den hed Python. Det var angiveligt en frygtelig gyser, der skulle handle om en meget stor slange, som slog alle folk ihjel. Det lyder sådan, ja. Felipe was a great buddy and a top-notch guy. We'll miss him. Hvordan fordelte de opgaverne på stiften? Var det bare helt tilfældigt, at du fik det? Kunne du lige så godt få en anden film? Eller? Mit primære område, det var jo musikken. Så det var jo sådan mere, når der var pres på mange film, for eksempel, at jeg trådte til, som jeg husker det, ikke? Og så tror jeg, Lars Borberg mente, at de store underholdende film, dem var han bedst kvalificeret til at anmelde. Det var han også. Sådan, der er jo ligesom et hierarki, ikke? Og så får man det, der er til overs. Ikke? Men altså, det er jo ikke sådan en ordre, der bliver udstikket. Den snakker sig til rette for det, og kan du tage den? Og sådan, ja, det kan jeg da godt. Og sådan noget. Det var jo sjovt at skrive. Jeg er ikke følt det som sådan en eller anden lortopgave eller sådan noget. Altså, det var jo en del af jobbet. Jeg synes også, det var sjovt at sidde og prøve at formulere det. Jeg har formentlig aftalt på forhånd af den, hvor meget plads den cirka skulle have. Ikke? Og så er det ligesom en bunden opgave. Du har 30 linjer, eller hvor meget det nu er. Ikke? Ja. Linjen var jo dengang, at vi anmeldte alt, bortset fra pornofilm. Ja. Så kan man sige, hvis man kan anmelde det her, så kunne vi jo sådan set også godt have anmeldt pornofilm. Men, det var der så ikke lige stemning for. Man is omnipotent. Nothing is impossible. What seemed to be unthinkable undertakings yesterday are history today. Indimellem rager et par skuespillere rundt. Filmens ophavsmand er en Ruggiero Deodato. Han har hidtil været ukendt i filmsammenhænge. Lad ham blive ved med at være det. Det må man skulle sige, det er lidt af en anmeldelse. Og ikke for at kritisere ham eller noget som helst. Det er det, han skriver, som han har lyst til. Det er så fint, helt sikkert. Og det gør så, at jeg i dag kan sidde her og lave sådan et program her, fordi jeg synes, det er fantastisk og hive sådan noget materiale frem, som nogle filmanmeldere i Aalborg har siddet og rodet med, ikke også, og prøver at
bikse en filmanmeldelse sammen til næste dags avis, så aalborgenserne de kan læse om, hvad fanden er det for en film City, de er begyndt at spille derinde? Kan de behøve mig så, grøn? Hvad er det for noget? Ja, det er tomatketchup. Ja, den står her fra Another World Entertainment på en Blu-ray, da den udkom på DVD for mange år siden, så lavede de også en lille informationsflyer pressemeddelelse. Vi kan jo så se her, at Another World Entertainment, et selskab, der opstod i Esbjerg, og så senere har arbejdet sammen med nogle gutter i København, de skulle ikke nyde noget af at bruge det gamle danske VHS-cover, som jo nok er et af de mest berygtede VHS-coveres i filmhistoriens VHS-verden. Det er grove løjer, som man i dag, jeg tror ikke, accepterer. Men det kunne man dengang. Og det er også det, vi snakker lidt om. Udstillingsbilleder, hvor folk bliver spidet på de mest bestialiske måder. Ikke? Det kunne folk bare gå forbi i gågaden, ikke, og se, at den spiller den derinde. Mor med to børn, ikke, der skulle ind og handle sko lige ved siden af City-biografen. I City-sko selvfølgelig. Jamen, så kunne de stå og glo på udhængsbillederne, ikke, også lige ved siden af. Brof. Med en ballon, som man altid fik på sådan en jernjavret, ikke, og sådan en ballon. Mor, vi skal ind og se en kannibalfilm. Nej, men... Det skal så lige siges, der er den berømte historie med, hvordan en ung knægt på 10-11 år, han var med sin far ind og se en actionfilm. Og det var ugen før kannibalmassakren, den kom op i City Bio. Den 10-11-årige, han sad med sin far, og så kom traileren til kannibalmassakren. Knægten, ja, han sank jo længere og længere ned i sædet. Det har ikke været rart at se den trailer for ham. Og faren, han må også have, jeg ved sgu ikke, hvad han gjorde. Det var Ole Johansen og knægten, Laserdiskens bedste, Peter Johansen. Når man tilbage her, det famøse billede med ham med kameraet, ikke, og en pæl ned i jorden, hvorpå der er spidet en ung, gravid kvinde. Ah, det er slet ikke rart at se på, og det er pissegodt effektarbejde. Og så skriver man jo også her, filmen blev i forbindelse med lanceringen i hjemlandet i Italien totalt forbudt, og instruktøren og produktionsselskabet måtte gennemgå en 3 år lang retssag på grund af de realistiske effekter, før filmen endelig blev frigivet. Det er nogle fede titler, han får lov at anmelde. Ja. Jo, jeg har elsket at anmelde de film også. Så er han i Bio 5 her og anmelder Zombie. Ja. George A. Romero, ja. Som lavede zombie-trilogien, yes. Eller sådan noget. Den hedder Zombie-redslernes morgen på dansk. Så kan man gætte sig til resten. Så skriver han her, efter togen, der ruller, masker, der falder, og barnepiger, der myrdes, så er rækken af gyser nået til de levende døde. Zombies, døde, der vandrer rundt på jorden og spiser fredelige borgere. God lige at blive sikker. Det er ikke en skrækfilm, det er en skrækkelig kedsommelig film. Ja. Du kan jo ret i, at han var ikke rette manden at sende derhen. Ej, det er måske lidt det, jeg snakkede om før. Hvis han bare har vemmet, så vil jeg synes, det her det er sgu da for ægligt, altså. Og så prøver man at ionisere lidt over det og vise sin egen holdning på den måde. Så skal man måske lade være. Var der nogen, sendte nogen ros i hinanden for jeres gode? Hvordan snakkede I på reaktionen? Det gjorde vi da. Vi snakkede om, og vi grinede også af hinandens oplevelser. Roste, hvis det var godt, og sagde, måske er det ikke dig, der skal se sådan en film næste gang og sådan noget. Men der var en lang periode, hvor der var rigtig mange film. Og vi prøvede på at fastholde, at vi ville anmelde dem alle sammen. Og det kunne jo nemt betyde, at der var nogen, der fik nogle film, som de ikke i virkeligheden havde forudsætninger for at se. Ja. Det er heller ikke sådan, at man skal være gyserfreak for at kunne anmelde en splatterfilm eller en gyserfilm. Men det er jo meget den enkeltes stil og ret at skrive det, hun synes. Gets up and kills. The people it kills get up and kill. Titel nummer 2, og det er også en kæmpe titel i dag, den der, Lars. Mm. This situation must be controlled before it's too late. En meget respekteret instruktør, George A. Romero, der kom jo 3 eller 4 andre film fra ham af. De har også spillet i Aalborg, flere af dem. De senere også været sådan en helt zombiebølge der, ikke? Dawn of the Dead. Den var du også lidt hård ved. Uha. Kedelig gyser. Jeg husker den som meget lang. En masse døde mennesker. På et tidspunkt, så bliver det sådan lidt...
jeg vil sige, ufrivilligt komisk med alle de der døde og hele den der sådan rædselsstemning, der hele tiden kommer, og hvem vågner nu op og er blevet til zombie og sådan noget. Ikke? Altså, det bliver for meget efter min mening. Ikke? Ja. Jeg tror faktisk, jeg kedede mig bragt sådan hen i slutningen. Ja. Fordi man tænker på, hvornår kan den sidste ikke bare dø, så vi kan trække tæppet for. Altså, jeg tror, jeg vil skrive det samme i dag. Ja. Hvis du nu så den på en DVD, med danske undertekster, så du tror, det ville ikke kunne fange dig i dag. Altså, så skulle jeg virkelig sidde og kede mig en aften, hvis jeg satte den på en DVD. jeg tror, jeg kan finde bedre underholdning. Ja. Altså, for mit vedkommende. Men altså, fred være med det, hvis folk vil se det, det har jeg ingen problemer med. Så jeg har jo jeg har godt vidst, hvad jeg skulle ind til. Men igen, det har ikke fået mig helt op at stå. Opel-film. Han vidste godt, han skulle have de store titler fra udlandet til Danmark. Den mand her var spot on. En filmkøbmand, forretningsmand, ud over alle grænser. Set med danske øjne, ikke? Gunnar Opel, sammen med for eksempel Henning Elimar fra Scala Bio-imperiet, de var store. Det er sådan nogen, at hvis de har begået sig i USA for eksempel, ikke, så er de jo blevet multimilliardærer på at lave biffpaladser og producere film i den sidste ende også, det er en sikker. Bortset fra at have ligget øverst på tilskuerbarometeret i 4 uger i USA, blev filmen også udråbt til at være blandt årets 10 bedste i det ansete Time Magazine, foran film som blandt andet Manhattan, en Woody Allen-film, og Apocalypse Now. Det tror jeg ikke Joe Hansen han bliver glad for at høre, fordi det er jo krigsoperaen over dem alle. Dommedag nu. Nogen, der også kunne i forbindelse med det, jamen det var jo ugens rapport. De var jo tit i biografen at se noget, og de kunne jo det med overskrifter. Det er ikke et billede af en døende mand. Det er et billede af en død mand, som må dræbe for at leve. Fantastisk. Jørgen Randen fra ugens rapport, der skriver det her. Der er virkelig store blodsprøjt i den her film, ikke? Og her har vi Flyerboy, som han kommer ud af elevatoren. Et fuldstændig fantastisk situation. Det er en rædselsfilm uden sidestykke. I USA sidder amerikanerne og tykker popcorn og slikker soft ice i sig til de film. Men dine nerver er sikkert ikke filet helt ned endnu. Stumperne vil sitre frit i luften, mens du stiger på den her film. Værsgo, der er serveret. Ja, det skulle godt være, nogle af de her filmanmeldere på stiften, de har anmeldt legendariske titler, og nogle gange slagter de dem, andre gange elsker de dem. På en eller anden måde, så er det jo en fantastisk privilegeret job at få lov til at anmelde sådan nogle kæmpe titler. Film, som senere jo er blevet udråbt som mesterværker. Det var de ikke lige dengang, de kom frem, men det er jo sådan noget, tiden arbejder for. Så jeg har jo tænkt den tanke, at i og med, at Aalborg Stiftstidende Nordjyske, de flytter her fra Aalborg Øst og så ind til byen i det store, nye, fancy, flotte havnekvarter, der hvor også Nordkraft og Musikkens Hus ligger, jamen så i en sådan ny, funklende domicil, jamen ude foran den, jeg tænker, der må oprettes nogle æresbysterstatuer af nogle af de her filmanmeldere, fordi de har anmeldt nogle af verdens største horrortitler igennem årene. Og det synes jeg, Stiftstidende, de skulle prøve at værdsætte. Filmtorsen gør i hvert fald med den her udsendelse sit for, at det kan ske. Vi får se i løbet af programmet her. Yes. Men jeg så engang en film, som hed En amerikansk varulv i Paris, tror jeg, den hed. Ja, også i London. Men i hvert fald sådan en mærkelig, ja, det er jo et mærkeligt koncept, kan man sige. Men den havde et humoristisk strejf, ikke også? Det husker jeg tydeligt. Og det synes jeg faktisk, altså, det kunne jo være, så er det sjovt nok. Den er også sjov. Ja. Den er også en grotesk. Ja, men nu har jeg også en, jeg kan se det sjov i mange ting. Ja. Excuse me. Og når vi snakker om Trine og filmanmeldelser, så kan vi da lige kigge på sådan en grim fyr her. Wow, hvad kan det være for noget? Ja, det er også en af de helt store horrorfilms, eller i hvert fald 70'er og 80'er instruktører, John Landis. Fordi han lavede bare lige den her film, der hed En amerikansk varulv i London. Wow. Did you hear that? Jeg var ude at se den på premiereaften, så jeg sad i salen sammen med Trine et eller andet sted. Jeg havde min daværende kæreste med og en arbejdskollega. De to fattede nærmest ikke en brik og syntes, det var helt elendigt, latterligt dårligt. Jeg var fuldstændig op at køre, også ved at hyle, for det er jo også en romantisk kærlighedshistorie med en tragisk synd for varulvende historie og slutning. Så alt er, som det skal være.
Varulvene myrder løs, og det går også blodigt til. Og hvad skriver hun om den? Man kan godt få på fornemmelsen, at hele denne skrækkelige film er blevet til, for at make-up-artisten Rick Baker kunne få lejlighed til at lave sin mesterlige udgave af det klassiske tema, forvandlingen fra nydelig ung mand til varulv. Og han lever da også fuldt ud op til, hvad man kan håbe på af ulækre detaljer. Det er næsten for godt lavet til at være virkelig uhyggeligt. Det bliver snarere helt kuriøst interessant. Trine, hun slutter af med at sige, at eftersom filmen kørte over 2 spoler, så burde man lige holde en lille pause i visningen efter spole 1, og så skulle der være udskænkning af noget hjertestyrkende. En presse, som hun har siddet og kigget på og fået oplysninger og info fra. Bent Mohn i Politikken, han har måske fået lidt galt i halsen, hvad det handler om. Det er lidt i tvivl om, men han skriver her: chok og løjer, vellykket vampyrfilm. AS Nordisk Films udlejning skriver det også til filmredaktionen: selvom filminstruktøren John Landis ikke regnes med til gruppen af vidunderbørn i amerikansk film, som f.eks. Lucas og Spielberg, så har han dog mange træk til fælles med disse jævnaldrende kolleger. Efter sine forrige kæmpe succeser, Delta-kliken og musikfilmen Blues Brothers, så har Landis nu vendt sig til en genre, der har haft hans kærlighed lige siden barndommen, nemlig horrorfilmen. Og filmen er optaget på meget autentiske locations i Wales og London. Ja, det er simpelthen på Piccadilly Circus, det foregår. Det er jo voldsomt godt lavet til sidst med varulven, der fiser rundt og skaber total kaos på Piccadilly Circus. Så tak til Trine for at anmelde den her herlige film, der kun er for folk med stærke nerver og gode lattermuskler. Yes. Hvad hed den? Kinografen i Vejgaard, som i lang tid var en biograf bare, som viste film, ligesom alle andre. Men de havde ikke premiere. Nej, det var sjældent. De var repriseteatre. Ja. Men jeg tror kun, jeg har set en film i kinografen. Hello, world! This is the event mankind has been waiting for. Borbær-anmeldelse. Fritz the Cat og hans nye liv. Fritz the Cat, hvis jeg ikke tager meget fejl. Jeg tror muligvis, at den var kommet op der, fordi de troede, at det var en pornofilm. Men det var det jo så ikke. Det var jo nærmest en hippie-revolutionær tegnefilm. Stofforherligende ting. Underground. Hvad giver han en film, der handler om hash, hor, Hitler og helvede? Jamen, den giver han overskriften Fritz the Flop. Vildt godt, ikke? In the 9 lives of Fritz the Cat. Vi havde været bedre tjent med, om katten Fritz fra New York var blevet kørt over af 9 dollargrin på Second Avenue. Så var vi sluppet for at måtte sidde og følge med skrækkelighederne på lærredet. Denne fortællelse af fede tider, mand, er en virkelig skuffelse. Den er uden sammenhæng og uden perspektiv, og det er ret katastrofalt for en film af den art. De grove virkemidler, der bruges, kommer til at stå tilbage som smagsløsheder. Jo, jeg har ikke været specielt smal filmsorienteret, men jeg æder alle filmen. Nu siger jo Clinton var dit navn, men jeg kan også godt lide ham, der både er barsk, blodig og god taxi driver. Ja. Den anmeldte du. Ja. Det må have været en glæde at gå ind og anmelde en film som taxi driver. En kæmpe glæde, ja. Det var det. Ja, men jeg var da helt tosset med den. Det er næsten en skam, at I ikke måtte give dem stjerner. Ja. Det havde været fedt at se, om du havde givet dem 5 eller 6. Så var det blevet 6, det tror jeg. Men så havde folk jo ikke læst anmeldelsen, så havde de bare set 6 stjerner. Fint. Nej, det er ikke sikkert. Det tænker jeg ikke nødvendigvis. Du skriver til sidst: et billede af storbyens skyggeverden så intenst og stærkt, at vi faktisk er i den i de 2 timer, filmen varer. Og vi er glade, når vi er vel ude i Aalborgs aftenluft. Ja, for det er jo ikke storbyens skyggeverden. Ej, det var fandme også, men det er en helt speciel film. Det er jo også det, der har været spændende ved at være filmanmelder, at man er, om ikke first mover, så er man i hvert fald den første, der ser. Næsten altid. Ja, nu om dagen er det noget andet. Det er klart, der alle ved alt på forhånd. Ja. Men der bliver jo heller ikke anmeldt film mere i nær den målestok. Nej. Stiftet med anmeldet og filmen. Nej, det er droppet til spændende. Ja. Det var også kun muligt, fordi jeg var rejst. Ja, det er klart. I don't believe I've ever met anyone quite like you. Også, vi har været angrebet mange gange for at anmelde ligegyldige film. Ja. Men vores argument har altid været, at hvem afgør, om de er ligegyldige, hvis ikke vi har set dem? Ja. Vi kan jo ikke sige, at den er ligegyldig, hvis ikke vi har set dem. Det ville være uhæderligt.
Og det kan de aldrig argumentere imod. Så er de nødt til at sige, jamen vi har ikke råd til at have så mange folk. Du anmeldte jo The Shining. Ja. Uha. Well, you can rest assured. Det var Bio 5. Det var Bio 5, ja. It's not gonna happen with me. Rædsels crescendo, som man vist ikke har set magen til, selv i denne filmhistoriens gyseligste gyser-epoke. Så du har bare optaget af gys. Ja, for så vidt. Men også som noget gyseligt i den dårlige forstand. For jeg... Ja, det ved jeg sgu. Maskernes nat, fredag den 13. Ja, det var jo så... Freddy med fingrene. Ja, ja, det var voldsomt trendy. Alle skulle have, og alle skulle se, og alle skulle lave frygtelige splattergys. Og... Ja. Jeg var meget tvivlsindet over for det. Jeg synes jo selvfølgelig, at jeg kunne jo godt se fascinationen. Jeg havde den bare ikke rigtig selv. Jeg er nok for meget pivet til at sidde og vente på det store splat. Eller også indlever jeg mig for meget. Altså, når jeg fortalte før, at jeg ikke ville se Saw-serien. Jeg har heller aldrig set Motorsavsmassakren, selvom den vist slet ikke er så slem, som de siger. Ej, det er den slet ikke. Men det var den dengang. Der var den jo så grænseoverskridende. What happened was true. Det kan jeg ikke rigtig. Jeg vil helst være fri. Nej. Og så synes jeg også, det påvirker min mulighed for at anmelde den på et nøgternt kunstnerisk grundlag, hvis man kan tale om det, og det kan man sikkert godt. Hvis jeg er for frastødt, ja. Altså, så kommer jeg til at forholde mig etisk, moralsk til indholdet af filmen, i stedet for at forholde mig til udførelsen. Og det kan du ikke lide, der, for du måtte vel godt? Ja, det måtte jeg godt. Og ikke nogen, der censurerede dig? Nej, overhovedet ikke. Slet ikke, og det kan man, synes jeg heller ikke, man kan med anmeldelser. Altså, man kan diskutere, inden den kommer i avisen, og sige, mener du virkelig det, eller argumenterer du for noget? Fordi, altså, jeg læser det, som om du argumenterer for noget, som du slet ikke havde tænkt på, for eksempel. Ja. Så vil de typisk sige, jeg har tænkt på alt. Ja. Så var det nemlig at være journalist. Hvad jeg skrev, det skrev jeg. De tre har præsteret yderst flot, anmeldt nogle af de allerstørste horrorfilmtitler, verdens filmproduktion kan byde på, og det er vi selvfølgelig stolte over, at det er foregået i Aalborg. På redaktionen inde på Nytorv. Og nu flytter de så til havneområdet, hvor alle de nye millionlejligheder, de jo bliver bygget en masse. Stiftstidende skal selvfølgelig være med, hvor det foregår, det er klart. Skulle vi ikke lige tage og hæppe på stiften om, at de får rejst sådan et par ærestatuer af de her tre filmanmeldere? Det håber jeg på. Så tak til Trine Pedersen, Lars Wang og Lars Borberg for super dejlige anmeldelser. God underholdning. Om det var tæsk eller hyldest af de forskellige film, de gjorde deres job. De var proffe, de gik i biffen, de fik penge for det. Og vi kunne læse om det dagen efter i avisen. Det var Filmtossen for den her gang. Redaktionen slutter. Vi ses en anden god gang. Hejsa.